Jeg står herovre i Glostrup foran den kriminelle virksomhed, Jyske Bank. I Jyske Bank, der laver man dokumentfalsk, man laver bedrageri, man laver valghjælpen. Og så nægter man simpelthen at tale med de kunder, der fortæller banken, at hallo, hallo, hallo. I har altså overtrådt en hel del regler og lov. Det er Jyske Bank ikke lavet med. Her kan man lave bundefangeri, fordi det støtter staten. Altså jeg står her og siger, staten dækker over Jyske Bank, der har lavet kriminalitet. Og hvorfor gør staten det? Det er jo fordi staten bruger selv Jyske Bank. Det er en katastrofe. Det er et problem for samfundet, at den danske stat og myndighederne, alle tilsynsmyndighederne i Danmark, nægter at efterforske Jyske Bank for det, de har gjort. Men I kan jo komme. Det er jo det, jeg siger. Hej med jer.